Hvis jeg skal vise hvem der er nomineret. Christian, du er ikke nomineret, sådan noget. Hvad så? Nå. Jeg har ikke filmet så meget i dag, fordi jeg er redigeret, og så er jeg sovet. Faktisk ikke sovet særlig meget i forhold til, hvornår vi gik i seng. Nej, okay, det er ret nok. Vi har set film. Hvad er det for en film, vi så? Nå, jeg er sgu da kloven. Vi har set kloven, og så har jeg egentlig bare... Jeg har fået redigeret lidt til det, der skal være færdigt til i morgen. Og så fået redigeret vlog og sådan noget. Så ja. Vi ser, hvad der ellers kommer til at ske. Lige nu er vi på vej ned i online for at købe fremsodavand, som vi allerede har købt en gang i dag. Så ja. Nå, du tager hen, børn. Og sådan en her for, at I kan vælge den gode. Der er sygt mange tømmermænd. Ja, okay. Sygt, men nej, ikke så sygt alligevel.